Normalt så plejer man jo at skulle fokusere på sig selv. Så det er lidt ligesom om, at det er en anden disciplin, men det er jo stadigvæk inden for atletik. Men det synes jeg er fedt, at det kan atletikken ligesom os, at man også kan samle et hold. Vi skal kvalificere os gennem World Relay, som ligger i maj måned. Det er ligesom det, vi sigter frem mod i indendørssæsonen, og bliver klar der, så vi forhåbentlig får en billet til Tokyo. Vi havde lidt nogle problemer i starten, hvor vi ikke helt vidste, hvordan man skulle takle, når nogen blev valgt fra. Sådan noget. Både den, der blev valgt fra, og dem, der blev valgt til, eller hvad man siger. Ikke? Så vi har faktisk lavet sådan en holdkontrakt, hvis man kan sige det, med nogle punkter, hvordan vi ligesom skal håndtere hinanden, og hvordan vi skal reagere, og hvordan man siger til og fra og sådan nogle ting. Så vi er blevet rigtig gode til at snakke om tingene. Det bedste ved at være en del af et hold, det er det der med fællesskabet. Jeg kan godt lide det der med, at vi har hinanden, og man bliver faktisk ret gode veninder i gruppen også. Og, altså, det skaber nogle venskaber for livet også. Ja, og så også at have nogen at tage afsted sammen med. Nu er vi blevet bedre til at sige, når jeg skal derhen, er der nogen, der vil med, sådan, så vi ligesom også får et fællesskab i vores individuelle sportsgrene. Man kan hæppe på hinanden lige pludselig også sådan ude på banen, hvor man måske ikke lige har snakket så meget sammen førhen. Vi sparer rigtig meget med hinanden faktisk. Der er nogen, der er rigtig stærke i vægtlokalet, der er nogen, der er rigtig gode på starterne, der er nogen, der er rigtig gode på intervallerne. Så vi har ligesom alle sammen en styrke, som de andre kan udnytte, når vi træner den specifikke ting. Folk er jo blevet hurtigere, og jeg tror også, det hænger sammen med, at man jo gerne vil være en del af holdet, når man løber. Så det er ligesom om, at stafetprojektet også giver motivation til andre, fordi så tænker man, ej, der er en mulighed for at komme til EM eller sådan noget, og så vil man jo gerne være med. Og så tror jeg også, man bliver ikke slået lige så hårdt ud af de andres gode resultater, fordi at nu har vi så tæt et forhold, så man kan anerkende hinandens resultater noget mere og fokusere mere på sig selv, fordi vi på den måde er en del af et hold. Det er også med til at rykke os, tror jeg.